skaffet nok penge til at kunne realisere Remake Christmas 2016. Og til jer, der ikke ved det, der er Remake Christmas en genbrugs jule workshop landsby, hvor man kvitterfrit fra 1. til 21. december kan komme ind på Nytorv inde på Strøget og lave sin egen julegaver ud af genbrugsmaterialer. Men for at projektet kan blive en realitet, der mangler vi stadigvæk jeres hjælp til et par enkelte ting. Derfor har vi lavet en ønskeliste. Vi ønsker os blandt andet reklamebanner eller valgplakater, som vi kan bruge til at lave til tag på de her flotte huse, vi er i gang med at bygge bagved mig her. Der bliver cirka 7 af de her huse i alt. Nogle meget små, nogle mellemstore og nogle helt vildt store. Vi ønsker os også forskellige plastikdibidutter. Det kunne være kinaspisepinde, mælkeskruelåg, cykeleger, alle mulige forskellige ting, som at vi kan få meget af, vi kan bruge i vores workshops, så folk kan sidde og lime og klister og klippe i dem og lave julegaver ud af dem. Så ønsker vi os også tøj og stof. Det kunne for eksempel være, at du arbejdede i en håndboldklub, og I lige havde fået nye spillertrøjer, så vi vil gerne have de gamle. Det kunne også være, at du bare havde 8.000 nylonstrømper, vi kunne bruge til et eller andet kreativt i vores syværksted. Så ønsker vi os også billeder, og med billeder, der mener vi billeder af det, vi ikke kan forestille os, vi ønsker os, men som du måske tænker, vi har brug for. Hvis du har sådan et billede, så vil vi gerne have, at du sender det til remake@thomasbambo.com. Den sidste ting, vi ønsker os, det er penge til mad til vores frivillige. Vi vil nemlig rigtig gerne kunne give vores frivillige noget varmt at spise, en varm kop kave, kaffe, når vi står inde i projektet. Faktisk ønsker vi os også nogle flere frivillige, så hvis du på den ene eller den anden måde kunne tænke dig at være frivillig, eller bare hjælpe med i projektet, så vil vi rigtig gerne høre fra dig. Og ja, vi håber, vi ses. Tusind tak, og high five til jer.